Velkommen til Hjernero-podcasten, hvor vi taler om, hvordan man får ro i hovedet, uanset hvad der foregår omkring os. Jeg hedder Mads, og jeg er psykolog og krigsveteran. Og jeg hedder Martin, og jeg er også psykolog, og så lever jeg til dagligt med en kronisk kræftsygdom. Martin Langegaard, velkommen til Hjernero-podcasten. Vi har glædet os rigtig meget til at have besøg af dig i dag og tale om mentaltræning, som du ved rigtig meget om. Du er mentaltræner for nogle store sportshold rundt omkring, blandt andet det norske herrelandshold, der lige har kvalificeret sig til VM, som du skal afsted med lige om lidt. Men der er mange af vores lyttere, der ikke helt sådan kender dig endnu. Så kunne du ikke sammen prøve at sætte nogle ord på, hvad så dit arbejde vil indebære dagligdagen, og lidt mere kontekst i forhold til det? Jo, tak for invitationen. Jeg er en langsom starter. Jeg hedder Martin Langegaard. Jeg er kanskient i idræt og psykologi, og har de sidste 25 år drevet en lille konsulentvirksomhed sammen med min hustru Lotte, hvor vi har arbejdet med præstation og præstationspsykologi. Til at starte med var det nok mest sådan klassisk sportspsykologi og mentaltræning, men som tiden har udviklet sig, og som vi har udviklet os, så er det i langt højere grad kulturer og mennesker, der skal præstere under en eller anden form for pres. Vi plejer sådan populært at sige, at vi henvender os jo til 0,00001% af befolkningen, og har egentlig ikke sådan nogen stor interesse i, at vi skal ramme de 99%, selvom det måske for mange er ærgerligt, eller nogen, der tænker, at det kunne da være spændende at høre noget mere om. Men jeg lever nok med en stille profil i Aalborg, og har de her kunder og klienter, og mange af dem har vi haft i rigtig, rigtig mange år. Det er også en af de ting, der kendetegner vores arbejde, er, at vi typisk følger vores kunder eller klienter af vores hold i en længere periode. Det norske fodboldlandshold har jeg fulgt i 4 år nu her, til 1. oktober. Så det er jo kulminationen på 4 års arbejde, når vi om lidt tager til VM i USA. Og opgaven der var helt specifik, at komme til at se, om man kunne bryde den der forbandelse, der er hvilet over norsk fodbold. 28 år uden en slutrunde. I Danmark er vi jo dybt privilegeret. Vi har deltaget, når vi havde lyst, nærmest. Og det er jo lykkedes. Vi er kommet afsted. Der var 60.000 på gaden i Oslo, da vi kom hjem fra Italien, og vi havde kun kvalificeret os til VM. Vi har ikke vundet noget. Så et kæmpe folkelig opbakning. Så har jeg været en del af miljøerne i mange fodboldklubber i mange år. Ikke? Jeg har haft mange sæsoner i den lokale klub i OB, ikke? Og var med til at vinde mesterskabet både i 2008 og The Double i 2014. Og jeg var også med til at rykke ned. Og så kom tyskerne, og så har jeg ikke været der siden. Jeg har været i FC København, jeg har været i norske Rosenborg, norske Molde, og løst opgaver for dem. Typisk også sådan 2-3-årige forløb. Og så har jeg løst mange opgaver for Team Danmark, men det er sådan 15-18 år siden. Jeg havde en del år, hvor jeg var koblet på mange landshold, altså golflandsholdet, atletiklandsholdet og svømmelandsholdet har jeg arbejdet med. Men det var før man sådan fik et decideret koncept, som jeg synes er godt, man har fået, og man har fået en stærkere stald af folk, der er dygtige. Ja. Og så er eksponeringen nok blevet lidt større af mig. Der er flere, der har lagt mærke til, at jeg er blevet en del af det danske herrelandshold i håndbold. Det har været siden foråret 2004. Jeg var med til at forberede den til OL i 24, var med til at vinde VM i 25, og var med til at vinde EM i 26. Og når jeg er med til, så betyder det jo, at jeg indgår fuldt ud i staben. Omkring sådan nogle hold er der jo en stab. På herrelandsholdet i håndbold, der er vi 9, når vi er flest. På det norske fodboldlandshold, når vi tager til USA, der er vi 35. Og vi er den mindste stab. Der er lande, der har mellem 90 og 125 mennesker med i staben. Så en stab er jo en serviceenhed, som skal supportere spillerne på alt det, de nu har brug for. Så det er alt, hvad spillere har brug for, når ikke de lige spiller. Så det er jo selvfølgelig trænere, behandlere, kokke, og sikkerhedsvagter og mediefolk, og også sådan en som mig. Men det er klart, med herrelandshold i håndbold er der kommet også en fin omtale af det psykologiske arbejde, vi har lavet der, fordi det er jo et stykke arbejde, der er sket i forbindelse med generationsskiftet særligt, og så har der været noget fokus på det her med at håndtere hjemmebanepres i forbindelse med januar måned i EM, ikke? Som jo blev stort, fordi at folk køber jo billet til finalen, de køber ikke billet for at se os slå Rumænien, det er også meget hyggeligt, men
Man køber billet til finaleweekenden, og vi skal have den pokal, og det er det, folk venter på. Så det er sådan, det er sådan det ene store ben igennem mange år, det er det, jeg har lavet. Og så er der jo en anden halvdel af mit virke, som jo er meget mere skjult for omverdenen, og det skal det blive ved med at være, men jeg har haft en tilknytning i specialoperationsstyrker, både i forsvaret og politiet, både i Danmark, men også i Norge, Sverige, Finland, Island, Holland, i de sidste, siden 2003-2004, så små 20 år. Ja. Mange års erfaringer fra mange forskellige performance-tekster og forskellige klubber. Så jeg lægger også mærke til stor pres. Du nævnte lidt tidligere, at I kommer hjem fra i Norge og har kvalificeret jer til VM, og der skulle folk i opbakning. Jeg tænker også i de 4 år til, der nok også er op til, der nok også har været noget pres. Ja, utrolig meget, og hvor arbejdet jo både har handlet om at prøve at komme til at tale med spillerne i forskellige former. Altså det er jo både individuelt, og det er også mindre grupper, og det er også som hele gruppen, og så det her med at prøve at se, om man kan supporte hele kulturen. Men det har gået rigtig meget på det der med at arbejde med det, som jeg fik at vide, var et norsk nationalt traume. Jeg skal ikke gøre mig til jeg skal ikke dømme, hvad der er et traume og ikke er et traume, men det blev omtalt som det norske nationale traume, at man ikke havde været til en slutrunde. Og man holdet der aldrig kan, som kikser igen og igen. Og så kikser vi jo først EM-kvalifikationen, efter jeg er blevet tilknyttet. Og det var marginalt, men vi kom ikke med. Og så blev alle sejl ligesom sat ind på at komme til at arbejde med nogle af de der antagelser eller kerneoverbevisninger, som der jo også ligger i, at det kan vi ikke. Eller vi er en god gjeng, som man vil sige på norsk. Ikke? Altså vi er bare en god gjeng. Vi er bare glade for at være her. Ikke? Og det vi arbejder meget med, det der med, at det kommer med en forpligtelse. Og så har vi arbejdet meget med lederudvikling af spillerne internt på holdet. Så vi har kørt sådan nogle helt målrettede processer i forhold til det gruppedynamiske, men primært med en mindre gruppe af ledende spillere. Og så har vi kørt en hel del i forhold til stabens måde at arbejde med kulturel ledelse på. Så på den måde så har vi skabt et fladere hierarki med mange kulturelle ledere, som kan mange forskellige ting, som har skabt en meget stærk kultur, som vi hviler enormt godt i, når vi nu skal til USA om 14 dage. Ja. Her er lige en kort servicemeddelelse til dig, der overvejer at arbejde sammen med os. Symptomet på, at man mangler hjernero, kalder vi for busy snapping. Og det vil sige, at vi taler problemer og udfordringer op, i stedet for at fokusere på, hvordan vi løser dem. Det kan være alt lige fra et nyt IT-system til uforudsete opgaver til en kollega, der ringer ind og siger, jeg har influenza, så jeg kommer ikke i dag. Alle de problemer, som jo er en del af et normalt arbejdsliv, får os til at dvæle ved, hvor frustrerende det er, hvor travlt vi har, at det var bedre i gamle dage, og nu kan vi jo slet ikke nå det, i stedet for at fokusere på, hvordan vi løser udfordringen bedst muligt. Problemet med busy snapping, det er, at det belaster det psykiske arbejdsmiljø ekstremt hårdt. Det dræner folks energi, deres humør og deres overskud. Så hvis du kan genkende det, og gerne vil høre mere om, hvordan vi kan hjælpe dig med at mindske det, så kan du skrive en mail til peter@mindcamp.dk, og du kan bare skrive hjernero i emnefeltet, så ved han, hvad det drejer sig om. Nå, men tilbage til podcasten igen. Du har sagt alle mulige ting nu, på relativt kort tid, som jeg virkelig gerne. Der er rigtig mange ting, jeg gerne vil dykke ned i. Ja. Men jeg kunne faktisk godt lige prøve at starte et andet sted, end jeg lige umiddelbart havde troet, jeg ville. Fordi det var, nu snakkede du omkring det her med at præstere under pres og præstation, og det der 0,0%. Præstation, det er jo sådan et ord, der kan, min erfaring i hvert fald, at det kan virkelig dele vandene. Ja. Der er nogen, der elsker det ord, og så nogen, der hader det ord. Og så har jeg en idé om, der er alle mulige idéer om, for den enkelte, hvad det er. Hvad er præstation egentlig for dig, og hvad er nødvendigt for den gode præstation i din bog? Ja, godt spørgsmål. Jeg har jo lagt mig måske lidt klassisk for mange år siden op af det, som jo kommer af sådan en etymologisk tilgang til begrebet, ikke? Og af præstation kommer af det latinske præstar, franske parfonier, som betyder at stå for. At man står for noget. Man står inde for sig selv. Så når jeg snakker om præstation, så plejer jeg at sige det der med at kunne anvende det, som man har øvet sig i, når der er mest brug for det. Altså,
Det norske antiterrorkorps, som jeg har lavet en del for, har haft som motto, blandt andet inspireret af det, som det der med at tjene befolkningen, når de trænger det mest. Og det betyder også det der med, at når vi har, når i særdeleshed i specialoperationsstyrkerne, er det jo en vild verden, vi lever i. Der sker mange ting, og nogle gange så opdager vi jo ikke, hvor farligt det er, eller hvor vildt det er. Og så er det godt, der er nogen, der passer på os, og det er rigtig godt, vi har nogen, vi kan sende afsted for at stoppe dem, som ikke vil os det godt. Og det kræver noget ganske, ganske særligt. Og det gør jo, at mange af de mennesker, som er trænet til det, jo udover at de skal have en stærk fysik, og de skal have udstyr og sådan nogle ting, så skal de også have en form for robusthed eller resiliens, er jo meget sådan moderne begreber, ikke? Men det er jo, men det handler jo også om en variant af mental styrke, kan man også sige, ikke? Som jo ikke kun handler om, at de skal være supermænd, men som også handler om, at de skal være gode til at tage vare på sig selv i et karriereperspektiv, ikke? Så vi er jo et lille land, vi er jo størrelse med Hamburg og Opland. Så vi har jo ikke mange at tage af. Altså, det er jo ikke USA, det her. Altså, og det betyder, at vi er nødt til at passe rigtig godt på dem, vi har. Og den erkendelse ligger der rigtig meget i de miljøer. Hvordan understøtter vi, at de her mennesker kan være gode i mange år, ikke? Så præstation handler om at kunne det, man har trænet og øvet sig i, når det gælder allermest. I hvert fald i mine kontekster, er det der er det afgørende, ikke? Ja. Ret fed definition. Jeg vil gå så vidt at sige, at det også kan være gældende i vores verden. Vi arbejder nogle gange, men derfor jeg synes faktisk, det er en virkelig fed definition. Også sådan konkret. Vi snakker nogle gange så hjælper vi nogle teams med at holde hovedet lidt koldt, når der sker ændringer. Altså sådan nogle hverdagsting. Så er det en, der ringer ind og siger, jeg er syg, jeg kan ikke komme, og så kan man flyve lidt op i en spids. Så det er jo der, det er vigtigt i hvert fald. Det er vigtigere, end det var for 10 minutter siden, hvor der ikke var nogen, der var syge. Og så præstere godt der. Det synes jeg egentlig er dejligt konkret. Og det der med at have sig selv med ind i opgaven, eller have sig selv med ind i spillet, som man jo kan opleve. Når spillere siger, at de er bedst, så oplever de jo, at de er sat fri. Så er de jo fordybet, og så læner vi os ind i nogle meget klassiske ting, men også meget nordiske ting omkring, altså noget flow-begreb og sådan ting, som er rigtig fine og aktuelle, men jo typisk bliver enormt meget brugt i de nordiske lande som begreb, ikke? I Norge har man jo haft en fodboldtræner, som er Niels Arne Eggen, gammel legende, som jo skrev en bog, som han kaldte Godfot-teorien, ikke? Som jo handler om, som er en oversættelse af Mihaly Csikszentmihalys bog om flow, ikke? Optimal oplevelse psykologi, og alt er fint der. Men det handler selvfølgelig også om, at spillerne skal kunne føle sig frisatte, altså i spillet, og kunne gøre det, som de har trænet og øvet sig i. For det er jo også der, de oplever, at de eksisterer allerbedst. Altså, og så er der jo varianter af det her. Så kan der jo være spillere, som måske ikke altid har det så godt, og som kan gå ind og ud af frihedsfølelsen, mens de spiller og mens de træner. Og der vil måske også være nogle spillere, og det er jo en mindre grad af spillere, fordi de stopper typisk ikke, som jo ikke har det godt med hverken at træne eller spille, og som måske ender med at være der for nogle penges skyld og sådan ting. Og det ser vi også, men det er klart, der er altså fodboldmiljøet i Danmark og i Norden er jo meget optaget af, at spillerne skal kunne altså komme med det bedste, de har, og spille frigjort. Fordi det er der, vi ved, de har det bedst. Men derfor kan der stadigvæk godt være nogle forventninger og et pres, der skal håndteres, både et internt og et eksternt. Ja. Så det lyder som, at præstationsfokus handler om at give plads til mennesket, egentlig kan trives og udfolde sig i præstationskontekst, hvis jeg forstår det rigtigt. Ja, det er jeg meget optaget af, men med den, som den fagnørd og specialist, jeg også er, så kommer præstationen først. Og der ved jeg, at der kan være nogen derude, der måske lige tænker, okay, du er nødt til at have nogle mennesker, der trives, og det vil jeg rigtig gerne. Men når vi sætter det helt ud på spidsen, så skal jeg være sikker på, at de løser opgaven, og så må vi finde ud af, hvordan vi får dem igennem bagefter, hvordan vi lander dem bagefter, altså hvordan vi kan understøtte deres trivsel bagefter. Det der med at opleve trivsel, mens man er inde i opgaven, der tror jeg nogle gange, tingene går enormt hurtigt, og der tror jeg ikke, min overbevisning er, at jeg har ikke mødt, at man så begynder at tænke i trivsel, hvordan har jeg det lige nu? Der tænker man, jeg skal op i det pres, eller jeg skal ind i det lokale, jeg skal gennem den dør, jeg skal ind og redde nogen, ikke?
Det gælder liv eller død. Og der oplever jeg ikke, at de mennesker, jeg arbejder med, de sådan begynder at tænke på deres egen trivsel. De tilsidesætter jo netop deres behov. De tilsidesætter også deres egen trivsel. Og så går de efter og redder det, der reddes kan. Og det kommer med et offer. Men det er der jo mange af de mennesker, som er specialtrænede i de her miljøer, de bringer jo det offer. De er jo klar over, at de bringer det offer. At de jo, hvis det værste kommer ud, så dør de jo for sagen. Så der er jo selvfølgelig noget spændvidde fra sådan elitesportens sådan selviscenesættelse og showdel, ikke? Og så over til specialoperationsstyrkers alvor. Men i det må man netop også prøve at begribe spektrummet i forhold til at skulle præstere under pres. Hvad vil det sige? Og vi har brug for mennesker, som løber først ind i bygningen. Altså vi har brug for mennesker, som løber efter ham, der var over i Fields for et par år siden. Hvem skal ellers gøre det? Der er jo ikke nogen, der gør det. Der er jo ikke nogen, og vi vil helst ikke have det. Jo, i Australien var der en civilist, der heldigvis gjorde noget, inden han skød flere. Og der skal vi må prøve, mit ærne har egentlig ikke været sådan at prøve at de skal opleve sådan trivsel og lykke sådan på et operativt plan, kan man sige. Der må de være trænet til og være i stand til at løse opgaven, som vi forventer, de skal. Ja. Men er trivsel så heller ikke, er det ikke mere en mere sådan en overordnet ting? Jo, det bliver det naturligvis, også fra et præstationspsykologisk perspektiv, så plejer jeg jo sådan også systemisk at prøve sådan at nivellere mellem et mikro, et meso og et makroniveau, altså mellem et operationelt niveau, hvor så er vi inde i kampen, så er vi inde i objektet, så er vi inde og er fat i det, vi skal have fat i, ikke? Og på et mesoniveau, der bliver det mere spørgsmål om at få noget hverdag til at hænge sammen, og kunne gå ind og ud i sin hverdag, og sådan switche on and off, som jeg plejer at snakke meget om i de miljøer, ikke? At man er god til at få lukket sin dag ned, og man faktisk kommer hjem til man skal faktisk hente nogle unger i børnehaven, selvom man lige har været ude og køre rigtig stærkt ud på landevejen lige før, ikke? Og der begynder trivsel jo at fylde noget mere, og når man så kommer op på det øverste niveau, som sådan på makroniveauet, jamen, så fylder trivsel selvfølgelig rigtig meget. Det gør sådan noget som motivation også. Det er jo også vigtigt, at man kan se de store linjer, at man overordnet set oplever, at man trives med det, man går og laver, og at man gør en forskel, og man oplever meningsfuldhed, og man har sense of belonging, og alle de der klassiske ting, som er i tiden, ikke? Og det taler vi om. Det bliver folk uddannet til i dag i de miljøer. Det er de bevidste om. Hvis I går ind i specialoperationsstyrkemiljø i Danmark, så vil der være genklang på de her begreber. Jeg får lyst til at spørge, Martin, og det ved jeg selvfølgelig egentlig godt lidt, men hvis du kommer ud til, og lad os bare holde det til et sportshold, og så nu lad os sige det fodbold. Ja. Du er lige blevet tilknyttet en ny klub, ja, og de har et ønske om, jo selvfølgelig overordnet, at præstere bedre. Hvordan griber du det an? Hvad gør du? Ja, altså jeg er jo langsom i min stil, men det er også i min intervention. Så inden jeg overhovedet gør noget i dag, så vil jeg helt klart bruge nogle kræfter på at finde ud af, hvorfor vil de have mig? Hvorfor er det mig? Hvorfor er det min profil, de kigger efter? Og så vil jeg langsomt begynde at være i dialog med dem, som strategisk har bestemt, at jeg skal være der. Hvad er det for nogle forestillinger, de har om det arbejde, jeg skal i gang med at lave? Og dernæst så vil jeg kigge rigtig meget på deres, prøve at få nogle indtryk af deres kultur og måden, de gør tingene på. Inden jeg vil begynde at lave intervention, så vil jeg indhente rigtig meget sådan data, kan man sige, ikke? Altså, om hvem er de, hvordan gør de tingene, hvordan er deres rytme. Jamen, der vil jeg være i dialog med dem, der er i staben, med nøglepersoner der, eller mange mennesker. Hvis jeg skal være i en klub fuldt, så vil jeg have individuelle samtaler med alle mennesker. Gjorde jeg på det norske landshold, der havde jeg individuelle samtaler med alle i min indkøringsperiode. Det tog lang tid, men det var enormt vigtigt at komme til at sidde med den enkelte. Og det har jeg for øvrigt holdt fast i. Så hver gang der kommer en ny en ind, om det er stab eller spiller, så har jeg en individuel samtale med vedkommende. Altså jeg undersøger, jeg er nysgerrig. Hvem er du? Hvad kommer du med? Hvad er for kvaliteter, du har? Hvor går du brug for hjælp? Altså, er der noget, vi kan støtte dig med? Er der noget, vi skal være opmærksom på? Er der noget, du gerne vil have, vi skal vide om dig? Altså, der kan være mange ting, som jeg går i dialog med. Og i løbet af den der del, jamen der har jeg typisk også et tæt samarbejde
med den, der er leder, altså cheftræner eller sportsdirektør. Eller det vil typisk være det lag, jeg vender mig. Det niveau, jeg vender mig mod. Og så lægger vi en plan for, hvad kunne intervention være. Så jeg begynder ikke bare at gøre noget. Altså, og så kan det godt være, en del af interventionen er, at jeg skal lave noget undervisning af nogle spillergrupper, eller det kan være, at vi skal have noget fælles for hele holdet. Det kan være, at det er en stab, som jeg typisk gerne vil have, er godt informeret om, hvad jeg begynder at lave. Altså, så dem bruger jeg en del tid på til at starte med. Fordi jeg har brug for dem som kulturelle ledere i forhold til at understøtte det arbejde, jeg skal lave. Og det går jo. Der går jo noget. Der går selvfølgelig noget tid med det. Og så kan der være noget, jeg kan supportere langsomt i forhold til nogle individuelle forløb, man gerne vil have i gang. Og så er det måske det, jeg gør. Det kan jo handle om mange ting. Det kan jo handle om, at jeg spiller for lidt, og det kan handle om, at jeg ikke har nogen selvtillid, og det kan handle om, at jeg har ondt, og de hører ikke efter, når jeg siger, at jeg har ondt, og det kan handle om, at man ikke kan lide træneren. Der kan være alt muligt, som jo er i det isolerede rum, og som jeg jo ikke deler med nogen, kan man sige. Fordi jeg går med tavshedspligt i øjeblik, det er 1-1, ikke? Men er det dig, der beslutter, hvem der skal 1-1, eller er det noget, de selv beder om, eller noget, er det noget, nogen fra staben beder om? Eller? Det har været meget forskelligt igennem årene. Altså som princip, så må de komme selv. Ja, jeg skal ikke have nogen... Ja, spilleren må komme selv. Der skal ikke tvinges nogen hen til mig. Men nogle gange så kommer de jo på anden opfordring af nogle andre, ikke? Hvor vi har fået ham der. Kunne det ikke være en god idé, du talte med ham? Så nogen søger mig, og nogen søger noget andet. Jeg har jo både nogen, der gerne vil arbejde med mig, fordi jeg arbejder på landsholdet. Og så har jeg jo nogen, som ikke vil arbejde med mig, fordi jeg arbejder på landsholdet, som hellere vil bruge deres egen løsrede. Så har de en, de selv tilknytter. Så der er jo masser af udøvere i dag, der har en mentaltræner eller sportspsykolog eller andet, sådan gående on and off i nogle kortere og længerevarende forløb. Ja. Når du har den her dataindsamlingsproces, er der sådan nogle bestemte mønstre, nogle bestemte ting, du altid kigger efter, eller er det meget sådan bare prøve at suge indtryk til dig? Jeg tror nok, jeg er præget. Jeg er nok præget af, at jeg altså for en del år siden skrev et fænomenologisk speciale på universitetet. Og jeg har haft 2 år som forskningsassistent hos den legendariske norske professor Steinar Kvale nede på Aarhus Universitet. Ja, så jeg faktisk siddet i 2 år. Ikke? Jeg var så privilegeret, at jeg fik lov til at sidde blandt andet med Lene Tanggaard, som er professor i dag. Ikke? Vi var en lille gruppe der fik lov til at sidde og diskutere, hvad er et godt spørgsmål med Nestor selv. Så jeg er afventende, undersøgende, sådan eksplorativ i min tilgang. Jeg skal finde ud af, hvad tænker du om det? Hvad ser du? Okay. Altså, så jeg er ikke så hurtig. Det er også derfor, jeg starter med at sige, at jeg er langsom, også i min intervention. Der findes jo andre med en anden stil, som siger, det er det her, vi skal gøre. Vi skal bare have lavet de der personprofiler, og så skal jeg ind og sige noget om at være en vinder, og så fortæller jeg den der historie om, hvordan jeg selv vandt en gang. Det kan jeg kan ikke sige, det er forkert. Jeg kan heller ikke sige, det er rigtigt. Jeg kan bare sige, det er i hvert fald en anden stil. Så du har ikke sådan nogle ting, du sådan alligevel finder dig selv i? For eksempel, vi har også snakket med Lars Robben på et tidspunkt, og han havde en masse ting, han sådan gerne ville, for eksempel omkring kultur, som er et andet approach, men som jo var super værdifuldt for ham og i hans. Har du nogle ting, hvor du sådan tænker, at lige præcis det her ender vi ofte med at gøre? Ikke nødvendigvis fordi, at du tænker, at det skal vi gøre, men at vi alligevel ender der, fordi at der er et mønster for, at det er der mange, der har brug for, enten i teamregi, eller selvfølgelig for den enkelte. Ja, men det bliver jo klassisk, for jeg synes jo, det kommer til at handle rigtig meget om, hvordan mennesker påvirker hinanden. Og så er vi zoomet helt ud af, ikke? Altså, hvad er det, mennesker gør ved hinanden? Så hvad er det for en kultur, der tillader, hvilke påvirkninger bliver tilladte i den kultur, som man skaber sammen? Så det der med det vil være klassisk, altså, i min når jeg er nysgerrig på noget, ikke? Men jeg har ikke noget bestemt, de skal igennem, men når det går på gruppedynamik og kulturudvikling, så kommer det til at handle om påvirkningskræfter. Det gør det i stor grad. Og dermed kommer det også til at handle om kommunikation, om rolleforståelse, om normer. Så kan jeg jo se, at med det, sådan, det jeg kalder et fælles psykologisk sprog, som jeg har udviklet til specialoperationsstyrker, og som jeg også anvender i sportens verden,
er en god reference at komme til at tale om det, der foregår imellem os, eller det, der foregår inde i mit hoved, sådan mere sådan fra et mentaltræningsperspektiv, eller et psykologisk perspektiv. Ikke? Og det er også noget af det, folk de siger, det vil de gerne, det er også det, de forestiller sig, jeg skal komme med, når jeg begynder at gå ind i stedet. Så har de hørt noget om mig, og så er det der sprog, jeg skal komme med, og det kommer jeg jo med i et eller andet omfang, ikke? Jeg giver dem i hvert fald den reference, så vi kommer til at arbejde med de psykologiske udfordringer, der er. Så det bliver mere legitimt at tale om det. Specielt i nogle af de miljøer, hvor det ikke har været så legitimt at tale om det. Altså sådan historisk set, ikke? Hvor man har skulle klare sig selv. Ja. Er det tit en forskel, du ser fra, når du kommer ind og observerer sådan en gruppe, så en eller anden kontekst, og du begynder at arbejde med dem, at der du ofte ender med at give dem en eller anden sprog eller referenceramme til, hvordan kan vi begynde at tale om det her performance? Ja, det er det nok. Og så er jeg jo tæt dialog med mange aktører i de der kulturer, som jeg jo har dialoger med om, hvordan de påvirker. Altså, så det der med, at jeg ser ikke mig selv som en samlende naturkraft, der skal være inde i midten af præstationskulturen. Jeg er en, der støtter op og går rundt om, og mere end en, der skal være inde i midten. Så helt sådan grundlæggende, så handler det ikke om mig. Altså, det er nødt til at komme til at handle om dem, der er der, og dem, der leverer kerneydelse. Og jeg leverer selvfølgelig noget, der er vigtigt. Jeg leverer noget præstationspsykologi, sådan i marketerning, ikke? Altså, fordi så lang tid får jeg jo heller ikke til det. Det er jo ikke mit rum. Man skal huske, når jeg går ind på et fodboldhold, så handler det ikke om præstationspsykologi. Det handler om fodbold. Det handler om spillet. Folk er tiltrukket af spillet. De er tiltrukket af 11 mod 11. De er tiltrukket af det liv, der er i at spille en kamp. Det er det. Og så er psykologien og den fysiske træning og taktikken og maden og måden, vi sover på og måden, vi rejser på, det er en del af det, der skal føre til, at jeg kan få lov til at leve inde i spillet. Og mange af de mennesker, der supporterer sådan en kultur, er jo heller ikke optaget af psykologi. Så det der med at fange de momenter, hvor det viser sig, så vi kan komme til at tale om det, eller hvor det står i vejen, så vi kan komme til at prøve at arbejde med det. Den der erkendelse, det kan nogle gange være som sådan nogle skydedøre, ligesom i IC3-toget. Jeg plejer nogle gange at referere til sådan en sliding door-fænomen, ikke? Altså det der med, at når man står der i IC3-toget, og den går ikke op, så lykkes det så går glasdøren op, så kan jeg jo nogle gange tænke om et omklædningsrum, eller en fodboldtræner. Så har jeg måske 6, 7, 8 minutter til at gøre noget. Mere får jeg ikke. Jeg får ikke 3 timer med Ståle Solbakken på det norske landshold, når jeg vil. Jeg får 10 minutter. Det kan være, han siger til mig, Martin, jeg siger noget om det her nu, så skal du sige noget om det der. Ja. Og du har 5 minutter. Ja. Så har jeg 5 minutter. Og jeg kan ikke komme med 4 slides og en stor model. Jeg er nødt til for der sidder 25 spillere, og nogle gange kan der sidde en hel stab, og nogle gange kan der sidde 60 mennesker. Så er jeg nødt til at have bygget en bund, og komme med noget, som trods alt er så anvendeligt, vi kan referere til, som gør, at okay, det flytter så 0,0001% forskel gør mit arbejde, plejer jeg at sige. Jeg er jo, nogle steder er jeg jo både elsket og hadet for at have sagt, at det handler om 1-2%. Ikke? Og det er jo min mikrotilgang. Så jeg tænker ikke, jeg kan flytte noget, der sådan, fantastisk, bliver 25% bedre. Ikke de miljøer, jeg er i. I de miljøer, jeg er i, der er masser af eksperter og specialister, og jeg kan flytte 1-2%. Som måske også, man kunne også lave et argument, at det er meget i sådan et miljø, det er hvor alt er meget. super optimeret. Ikke? Det er rigtig, rigtig meget. De er enormt dygtige, dem jeg arbejder med. De er virkelig trænet meget. Nu var de dygtige. Så man kan også finde rundt og sige, altså på hvilken måde, hvad er det, man forestiller sig, jeg skal gøre psykologisk set med en spiller som Erling Haaland. En af de bedste angriber i verden. Han har drevet det utrolig godt. Og så kan der være nogle helt små, men det er mikroting, vi kan kigge på. Det kan være i forhold til hans måde at være leder på, for eksempel, som er langt mere interessant end hans måde at arbejde med stresshåndtering på. Fordi ham der, han tager bare bolden, og så sparker han til den igen jo. Altså det er ligesom blevet hans måde at gøre det på. Der er masser af psykologi i det, og samtidig så er der ikke nogen psykologi i det. Og det spektrum må man også prøve at respektere og forstå, når man arbejder med den type mennesker. Ja. Der er mange ting, jeg synes, der er interessant. Men hvordan tager du så hul på det der? Fordi det kommer så af, at du har 5 minutter her, du får 5 minutter, bum, fyld lige noget af, Martin, vi kan blive 1% bedre. Ja. Men hvordan, for det her fundament her, hvad er det, du vil bygge der konkret? Nu har vi sagt fælles sprog. Ja.
Lad mig starte med at sige, at fundamentet er jo bygget over lang tid. Ja. Altså det fundament, jeg har skabt med Ståle Solbakken, er jo først bygget i FC København i en tid, indtil det ikke gik mere. Og han blev fyret, og min kontrakt så blev opsagt i forbindelse med det nogle uger efter. Det er sådan naturloven er i den verden. Og så er der noget af det, vi har kunne tage med over et andet sted. Nikolaj Jakobsen på herrelandsholdet i håndbold har jo kendt mig fra noget uddannelse, og så har han vidst, at han gerne ville have noget af det, jeg kunne, men mest af alt, så ville han gerne have den profil, jeg har. Altså noget med at finde ud af, hvem passer ind i det miljø. Hvem kan gå ind med psykologisk viden og begynde at lave noget der, uden de bliver irriteret. For det gør de jo i de der mikromiljøer. De kan godt blive sådan lidt, hvad laver du? Fordi så man jo fuld adgang til fællesrum og alt om. Og så man skal sige noget, og man skal også lade være med at sige noget. Det skal man finde ud af, den balance der. Så man kan sige, der er lagt en base der, for at det kan lade sig gøre. Og den tror jeg har lagt i mange af mine miljøer, hvor jeg kommer. Så en af fundamenterne handler jo nok mere om min måde at være på som menneske, end den egentlig handler om, hvor dygtig jeg er til psykologi. Og det plejer jeg nogle gange at minde folk om, som har travlt, altså som har raketter på, og gerne vil lave det, jeg laver. Jeg plejer at minde dem om, at det er ikke sikkert, at du skal være den klogeste i psykologi. Det kan være, at du er nødt til at være utrolig dygtig til at lave din intervention, og være sammen med de mennesker, og forstå de mennesker, du skal være sammen med. Og det har jeg nok forsøgt at blive rigtig dygtig til. For jeg er sikker på, jeg ved, der er masser derude. Jeg ved mere om psykologi, end jeg gør. Og det er bare godt jo. Jeg læner mig op af dem og står om på deres skuldre på alle mulige måder. Det er jo rigtig godt. Men når du så spørger til det fælles sprog, så har det jo været et længere projekt, som jo... der er en baghistorie, og den er jeg nødt til at fortælle. Og så må I lytte tålmodigt. Det, som der bliver refereret til i forhold til de her 4 faser, som mange ved, at jeg har arbejdet med igennem mange år nu, kommer jo ud af et ønske om mellem en række specialoperationsstyrker i politiet i de nordiske lande, som ønskede at blive dygtigere til at arbejde sammen. Og man ønskede også, udover at man havde fælles træninger på sådan noget som på skud, og det at komme ind i bygninger, og det at lave forskellige typer af træning, så ønskede man også at prøve at komme til at træne sammen i forhold til, hvordan man arbejder med mennesker. Og så blev jeg bedt om at lave et kursusinitiativ, og det gjorde jeg så. Vi lavede sådan et lederudviklingsforløb for de mest erfarne indsatsledere for de her specielle operationsstyrker. Og da jeg havde kørt de første 2 hold, så havde vi ramt noget, som var rigtig, rigtig godt. De fik et rum, hvor de kunne få lov til at tale om, hvordan de påvirker andre mennesker, for det er dybest set det, vi gør. Og få lov til at få sat nogle ord på, hvad er feedback for en størrelse? Hvem er jeg som leder? Hvordan trives jeg under pres? Altså helt almindelige spørgsmål, som man arbejder med mange andre steder, og som man har gjort historisk set mange steder i mange år. Det bliver der åbnet for i de miljøer. Så blev der et behov for at prøve at udvikle et fælles uddannelsesmateriale. Og det, der skulle have været et lille pixie-hæfte på 10 sider, blev til en bog på næsten 300 sider, som jeg udgav i 2017, og som er klassificeret til tjenestebrug. Den er altså ikke i offentlig handel, og den er så også for øvrigt udsolgt i et oplag på cirka 2.000 bøger. Det er jo ikke mange, men det er trods alt 2.000 bøger, som er ude i de der specialoperationsmiljøer. Omdrejningspunktet i bogen er 4 faser, og jeg valgte at skrive bogen fra det, jeg kalder et operatørperspektiv, eller et shooterperspektiv, som man siger, når man taler om det internationale. En shooter, det er sådan en specialoperationsmand. Jeg begyndte at skrive på de her ting, så kunne jeg jo se, og jeg har selv gjort det tidligere, for jeg har skrevet materiale til Team Danmark igennem nogle år, så er det sådan meget den klassiske tilgang, når man skal skrive om idrætspsykologi og mentaltræning. Så skal man skrive noget om motivation, og så skal man skrive noget om noget mentaltræning. Det er lidt det, som man har gjort i forsvarets MMT-materiale. Ikke? Man har taget Big Four, de 4 store, ikke? Altså visualisering, indre dialog, spændingsregulering og målsætning. Bang, så har vi det. Det har vi vidst i 30, 35, 40 år, og der er masser af god forskning på det, og det er validt og alt det der. Og jeg kunne bare ikke se, at det var det, jeg skulle. Altså, jeg skulle ikke ned ad den der hovedvej, hvor jeg bare beskriver de der teknikker, også fordi jeg så tit mødte i praksis, at folk sagde, ja, fint nok, men hvordan skal jeg gøre det, og hvornår skal jeg gøre det? Så der var nok, jeg oplevede, der var et stort behov for at lægge sådan det man kunne kalde med et fint ord, kalde et temporalt perspektiv
nedover, altså et tidslinjeperspektiv, men også en cyklisk forståelse, for der er noget, der gentager sig. Så der er noget rytmisk, som er rigtig interessant at få frem. Og derfor så valgte jeg ret hurtigt i min bogtilgang at beskrive lidt teori, og så egentlig begynde at tale om 4 faser. Forberedelsesfasen, fase 1, gennemførelsesfasen, fase 2, evalueringsfasen, fase 3, og det jeg kalder transferfasen, som er fase 4. Og den korte udgave her, det har jeg jo arbejdet med i mange år, så jeg kan jo snakke om det i dagvis, men den korte udgave er jo, at uanset om vi skal forberede os til træning eller til en operation, så vil der typisk være, også til en fodboldkamp, så vil der være en eller anden form for forberedelsesfase. Og den forberedelsesfase, der ønsker jeg jo at fremkalde den psykologiske del af forberedelsesfasen. Det vil sige, hvordan tuner jeg ind på noget? Hvordan understøtter jeg, at jeg har en forberedelsesfase, som gør, at når jeg bevæger mig op i fase 2, så står jeg der, hvor jeg gerne vil. Fodboldspilleren kan være et godt billede, ikke? Hvornår skal man begynde at forberede sig som fodboldspiller, så man er god, når man står i tunnelen? Der skal man have et billede af, nu kan jeg sniffe, at det er godt, og det bliver godt det her. Jeg kommer med alt det, jeg har, jeg er klar til at løse min opgave. Den følelse vil vi gerne have, de står med. Men forberedelsen derhen kan jo være 3, 4, 5, 6, 7 dage. Men de skal jo ikke være tunet ind på kampen hele tiden. De skal faktisk kunne gå mellem at være tunet ind og tunet ud. Men hvis vi tager kampdagen, så skal de faktisk kunne forberede sig til en kamp i løbet af en dag. De må ikke forberede sig for tidligt. De må heller ikke forberede sig for sent. Og så er det jo igen meget individuelt, hvor meget forberedelse de har brug for. Det vi er optaget af, det er, at de psykologisk set har en forberedelsesfase, som understøtter, at de er gode i fase 2. Og fase 2 kan vi her antage er en fodboldkamp. Det er i hvert fald første halvleg. Ikke? Det er 45 minutter. Så er de egentlig inde i kampens i spillet. Ikke? Så knytter der sig noget, de klassiske ting, det har jeg jo valgt at gå med i bogen. Jeg har sagt, jamen, hvad er vigtigt i fase 1? Hvilken psykologi er der i fase 1? Der er i hvert fald noget omkring fokuspunkter og målsætning. Der er noget med at prøve at visualisere. Der er måske noget omkring indre dialog. Så er det noget med at finde ud af, at jeg går fra at være på afstand af noget mange timer før, til at komme tættere og tættere på. Og så kommer der noget omkring mental rutine. Altså at have sådan en prep, mental prep, der måske kører helt op til 15, 20, 10 minutter før kamp. Hvor jeg også begynder at åbne mig op og tale mere med mine holdkammerater og være til stede i det rum, der foregår der. Man kommer op i fase 2, så plejer jeg at sige, så er der kun 2 store ting, der skal fylde op i fase 2 psykologisk set. Ikke? Det ene, det er attention, og det andet, det er intensity. Så alt, hvad der handler om opmærksomhed, opmærksomhedskontrol, eller koncentration, eller fokusering, og det andet, intensity, handler om spændingsniveau. Det er de 2 vigtigste ting, man skal have med sig i fase 2. Så viste det sig ret hurtigt, når jeg begyndte at beskrive fase 1 og fase 2 i de miljøer, jeg kom i. Så var der mange, der sagde, at fase 1 og fase 2, det kender vi. Det er vi gode til. Altså, vi forbereder os masser. Det kan vi godt. Visualisering, ja, det arbejder vi med. Og i fase 2, det var de også relativt gode til. Men så viste det sig, når vi kom over, når jeg begyndte at snakke om fase 3, der blev kampen bliver blæst af, så er den slut. Hvad sker der så? Så er der jo et gigantisk bearbejdningsrum af præstation. Uanset om du kommer ud fra en bygning og har været med til at redde nogle mennesker ud, eller du kommer ud af en fodboldkamp, så kommer alle de der bearbejdningsting, så dukker de jo op. Hvordan var det her? Har jeg været god? Har jeg været dårlig? Nogle af deres følelsesvold, nogle sveder, nogle har lavet fejl, nogle har kostet noget, nogle har ikke kostet noget. Altså, så starter der en eller anden form for evalueringsproces, som jeg kalder fase 3. Så det er en bearbejdning, og der er jo ret tydelige anbefalinger i en hel del forskning, der viser, at på samme måde som man skal have prærutiner, altså mentale rutiner i fase 1, skal man også have postrutiner i fase 3. Så der har jeg jo været i gang med at beskrive, hvordan kan sådan nogle postrutiner se ud? Hvor meget skal man gøre individuelt? Hvor meget skal man gøre sammen med andre? Så hvem har påvirkningsmagten, kan man sige, i evalueringsrummet? Og hvor godt og effektivt kan jeg køre en evalueringsproces, og måske nogle gange ligge og springe mellem de ting, jeg giver opmærksomhed i min evalueringsproces. Det viser sig i hvert fald med mange fodboldspillere, at har vi tabt, så er det bare noget lort. Skal vi bare glemme det og komme videre? Har vi vundet, så er det bare fedt. Skal vi bare komme videre? Altså, men det er jo en enormt primitiv måde at anskue psykologien på. I hvert fald med de fodboldspillere, jeg har mødt igennem mere end 20 år, der foregår der alt muligt. Der foregår både noget efter kampen. Det kan være, at de snakker med journalister, med agenter, med holdkammerater, med træner, med assistenttræner. De snakker med deres kæreste, de snakker med deres far. Og så møder de ind næste dag til træning. Så skal de gå død med at have feedback på, hvordan det var gået. Og måske har de lukket kampen, og så dukker der noget op, de ikke har set. Og så der foregår enormt meget
I særdeleshed i forhold til det, jeg kalder sådan, man sådan kunne tale om, i forhold til at finde ud af, hvad for en selvtillid kommer jeg ud med, efter at have præsteret noget. Det skulle gerne være sådan, at hvis tingene har fungeret godt for mig, og jeg har haft en god fase 3, så præsterer jeg på samme niveau eller bedre, næste gang jeg kommer op i fase 2. Så viste det sig ret hurtigt, at når jeg begyndte når jeg så bevægede mig ned igennem den der fase 4, som bliver transfer, så skete der noget, når jeg var ude og undervise, når jeg begyndte at tale om fase 4. Og det her, det er jo sådan aktionsforskning, kan man godt kalde det. For jeg vidste det jo ikke i 17, 18 og 19. Der talte man for øvrigt heller ikke om pauser, man talte heller ikke om hjernero. Altså, så der var helt klart noget der, i forhold til, at man med man kan sige, god kvalitet i fase 3, faktisk komme ned i en fase 4, hvor målet jo er restitution, eller switch off, plejer jeg at sige. Der bruger man tid på noget andet end sin kerneydelse. Og for specialister, som jo er, nogen kan have en lidt manisk karakter, nogle er meget optaget af at være oppe i fase 2 hele tiden, der bliver det enormt vigtigt, at man kunne legitimere kultur, faktisk, hvor man får lov til at sænke skuldrene, får lov til at slappe af, finder nogle rum, hvor man får lov til at være mig, og ikke min profession. Altså, så der bliver åbnet for en hel masse gode diskussioner og refleksioner om, hvor hårdt de faktisk er på. Så er der selvfølgelig to store argumenter for at kunne bevæge sig mellem de 4 faser, og særligt kunne have god kvalitet i fase 2, og switche off i fase 4. Og der er 2 ting. Det ene, det er det der med, vi vil gerne have folk, der er gode op i fase 2. Og det er for mig, i præstationspsykologisk, så er det det vigtigste. Altså folk skal være gode op i fase 2, de skal løse opgaven. Det er det vigtigste. Lige så vigtigt er det så, næsten lige så vigtigt er det selvfølgelig, at de trives med at være i det. Altså ned i fase 4, og så det der med at kunne få det lange lys på, og vide, at når jeg switcher off, så er det med til at gøre mig bæredygtig. Så bliver jeg karrieregod, plejer jeg også at sige. Så kan jeg være der i mange år. Så hvis jeg lærer at navigere i det der, så mellem fase 1, 2, 3 og 4, og der skal blive rigtig avanceret, fase 1, 2, 3, 4 i et systemisk perspektiv, ikke? Så dukker fase 1, 2, 3, 4 op jo både på mikro- og meso- og makroniveauet. Det skal vi nok lige uddybe, hvad det betyder. Ja, altså, så kan man sige, på mikroniveauet, så er vi sådan helt nede på sekunder og minutter, ikke? Så er vi sådan helt nede på, at i forhold til fase 1, 2, 3, 4, jeg plejer nogle gange at beskrive det med et golfslag, ikke? Altså, golfslag, der er jo en lille forberedelsesfase, der er cirka 45 sekunder, så skal du release dit slag, ikke? Så fase 2 er meget kort, det er der, hvor du udløser svinget, tager 1-2 sekunder, så er bolden i luften, så starter fase 3. Mm. Og for dygtige golfspillere, der starter fase 3, når køllen kommer ned og får kontakt med bolden, så er de i gang med fase 3. Og så sker der jo en eller anden form for processering eller bearbejdning, og så kan man sige, okay, den landede deroppe, nu skal jeg op og finde ud af, hvor den ligger, og så laver jeg en lille smule fase 4, og så går jeg i gang med fase 1 igen. Det er jo fase 1, 2, 3, 4. Når de det, og lave en fase 4 der? Ja, de dygtigste af dem, de lærer det der. Det var da alligevel. Ja. Det de kan nærmest switch off. Så fase 4 kan være 10 sekunder. Ja. Okay. Men det kan også være, at du er så meget inde i spillet, så du ikke har brug for at lave fase 4. Men det afgørende er jo ikke, at du skal have 1, 2, 3, 4. Det afgørende for mig er, at du har indsigt i at forstå, hvornår har jeg brug for fase 1, 2, 3 og 4, og hvad er psykologien i fase 1, 2, 3 og 4. Når du siger, at de dygtigste kan have 10 sekunders, betyder det så, at de dygtigste til de her 4 faser, eller de dygtigste golfspillere generelt? Fordi de gør det. Ikke de dygtigste golfspillere generelt, for det ved jeg ikke, men de dygtigste til at præstere, er bevidst om, hvordan de skal navigere på den her måde, og gør det jo nogle gange, når jeg taler med folk, der er rigtig dygtige til sådan nogle ting her, så selvfølgelig gør jeg det. Altså det er jo helt naturligt, det er sådan her, jeg gør. Ikke? Okay. Mesoniveauet, det er mere det der med at gå ind og ud af noget. Altså det kan være, at jeg forbereder mig på noget træning, så gennemfører jeg træningen, evaluerer træningen, og så tager jeg hjem, og så skal jeg først møde dagen efter til træning. Så der kan være noget på mesoniveauet og på makroniveauet, der bliver det mere spørgsmål om at forberede sig til en længere periode, gennemføre en periode, der er det længere, evaluere måske noget, jeg har været i gang med de sidste 4-6 uger, og så have en længere periode, hvor jeg switcher off, altså hvor jeg faktisk har ferie, hvor jeg kan få lov til at tage 14 dage væk, og ikke have min telefon tændt. Ja. Så på golfspilleren, så er det nærmest helt ned på mikroniveauet, det her enkle slag, der skal laves, kort tidsperspektiv, og så helt op til at det er den turnering, vedkommende måske er med i, der var en periode. Så det der med, at man kan zoome på den måde der, bliver rigtig, rigtig centralt. Og være bevidst om, at der faktisk er ligesom jeg kan zoome helt ned på en mikrodetalje, og jeg kan også zoome helt ud og se de store linjer. Så
forudsætning, eller den kompetence, kan vi også tale som den psykologiske kompetence, der ligger i, at jeg kan selektere, fokusere ned på noget, og fokusere ud og se det store billede, og dermed også være i stand til at perspektivere mine præstationer, bliver rigtig central, ikke? Og hvis nogen kan jo selv, og lære sig det, andre bruger jo aktivt nogen til at gøre det, og er nødt til at lære at gøre det. Og nogen lærer det jo ikke helt, så de kan gøre det selvstændigt, men er nødt til at blive udsat for det af andre. Og der kan man diskutere jo, som jeg udfordrer præstationskultur på, når jeg kommer rundt, det er, hvordan understøtter man præstationskultur i et fase 1, 2, 3, 4 perspektiv? Så hvor giver man rummene henne til evaluering eksempelvis? Er det operatørens eget ansvar? Eller er det også sådan, at det er noget, instruktøren skal tilvejebringe for operatøren, på samme måde, som han skal lære at vedligeholde sit våben og sit udstyr, på samme måde skal han også med sine kolleger lære at vedligeholde deres sådan præstationskapacitet, kunne man sige, ikke? I forhold til psykologiske mekanismer. Ja. Du ser også sindssygt mange spændende ting her. Og det er jo sådan en relativt simpel model med 4 faser, men det er jo meget et eksempel, synes jeg, på, at vi får et fælles crew, hvor vi kan tale om det, og hvor du også lige her tilføjer en ekstra nuance, vi kan tale om, for eksempel, hvorhen er det, vi evaluerer? Ja. Hvem har ansvar for at komme ind og evaluere? Ja. Du sætter også meget ord på, at så er der nogle bestemte psykologiske redskaber eller mekanismer, vi kan ligge i hver fase, sådan overordnet set, som er et ting, der giver en ret god ramme for folk. Det har i hvert fald vist sig i mange, nu er det ved at være 10 år, hvor jeg har arbejdet med sådan ret systematisk med den metodik. Og det har vist sig, at det åbner for nogle rigtig gode dialoger mellem dem, som er specialister, om at komme til at tale om, men hvordan er det faktisk, vi forbereder os? Hvor meget af det skal jeg selv gøre, og hvor meget er det noget, vi gør sammen? For det er de brug for. Fordi det interessante her, det er jo igen 2 ting, som man nævnte før. Ikke? Det ene er, at vi skal være sikre på, at de er gode i opgaven. Vi skal være sikre på, at de kan leve i det i mange år. Altså, når vi snakker om human performance sustainability, altså bæredygtig præstation, så er det jo en afgørende for de her miljøer, at de er gode til at udvikle det. Ikke? I mange af de her miljøer, der antager, at fokus udelukkende, eller i hvert fald meget er på måske fase 1 og 2, særligt fase 2 vil jeg gætte på. Jeg tænker, at der er mange steder, hvor at det måske er et lidt nyt perspektiv at have det her fase 4, den her transferfase, som du også talte lidt om, at du måske har været med til at legitimere lidt. Den er nok i stor grad med til at legitimere, ja. At man kan komme til at tale om det, og man har fået skabt noget kultur, hvor man kan tale om det. Og nogle rum og en større bevidsthed, jo primært blandt instruktørerne, men også lederne. Altså for, at man giver de rum, og man er som instruktør, jeg har set utrolig meget træning rundt omkring, i alle mulige varianter i specialoperationssammenhæng. Og en af de markante ting, jeg bemærkede de første par år, jeg var med, det var jo, at evalueringerne handlede ofte om instruktøren. Altså det var instruktørens perspektiv. Det var ham, der bestemte, om noget var rigtigt eller forkert. Det var ham, der havde taletid. Det var ham, der ligesom skulle have feedback på, om han var god. Så når det var værst, så kom det til at handle om, at kursisterne kunne dømme skulle evaluere på instruktørens arbejde. Ikke? Så der var ikke engang nogen feedback på det, der var foregået. Vel? Synes I, det her var en god øvelse eksempelvis? Hvordan gjorde jeg det som instruktør? Og det har jeg selvfølgelig forsøgt at, ud fra en overbevisning om, at det er nødt til at være anderledes, fordi at det er nødt til at være mere på deltagernes, kursisternes præmisser i forhold til at opbygge noget omkring ejerskab og en måde at imødekomme altså meningsfuldhed på og motivation på og drive lysten til udvikling på ved at skabe nogle rum, hvor instruktøren siger, okay, prøv at starte med at vurdere din egen præstation. Hvordan synes du, det gik? Altså ikke om det var dårligt eller godt, men mere, hvordan gik det faktisk? Og så selvfølgelig det, der er så centralt, det er det der med, det er ikke noget, du kun evaluerer på, hvordan det gik. Du er også nødt til at sammenholde det med, hvordan du forestillede dig, det ville gå. Det er rigtig, rigtig centralt. Og de der helt små bevægelser har været ekstremt centrale for måden at anskue undervisning på i mange af de her miljøer. Så man faktisk får skabt nogle lidt mere fleksible, dynamiske udviklingsrum, også med
en involverende tilgang, ikke? Og også, her ligger der jo også sådan en tredje/fjerde generations perspektiv i forhold til coaching, ikke? Og specielt Reiner Stelters tilgang, ikke? Ja. Kan du prøve at sætte lidt flere ord på den del? Jeg ville jo ønske, Reinhardt, han skulle selv have lov til at fortælle om det, for det er jo ham, der er eksperten, ikke? Men i min tilgang, har det, i min tolkning og mit arbejde med det, har der været meget i det der med at prøve at involvere, men også prøve at undersøge, hvad det er for et output, eller for nogle overbevisninger, eller hvad er det den, der har været inde og gøre noget, står tilbage med? Hvordan er det, han tolker noget? Og lad os prøve at se, om vi kan få en samtale, der handler om det, som har lidt mere, som også har noget langsommelighed og lidt fordybende over sig, mere end at det er rigtig forkert. Nogle gange så bliver det sådan sat op i de miljøer, så sådan rigtig forkert. Så det der med, at man faktisk kan skabe et rum, hvor man kan have en eller anden form for undersøgende samtale. Og hvad de der tolkninger betyder for den, man taler med. Er du Martin, sådan, er du mere, hvis du nu skulle arbejde med både team og selvfølgelig enkeltpersoner i dit team, kan du godt lide at give folk redskaber? Eller er du mere sådan interesseret i, at det hele sker igennem de gode samtaler og refleksionen og sådan? Jeg vil begge dele, tror jeg. Ja, jeg ved ikke, om jeg bekender mig til noget. For mig har det været vigtigt at tage afsæt i de opgaver, som folk skal løse. Altså, hvor er det, de skal præstere henne? Det har det været det har det været altid. Så hvor er det, du skal prøve at udleve den ambition, du har? Jeg vil gerne være god til at redde de der folk ud af den bygning, eller jeg vil gerne være god til at spille det der spil. Og så prøve at hjælpe med at afdække noget af den psykologi, der er i det. Og nogle af de udfordringer, der er forbundet med det. Og nogle gange, så er det jo teknikker og værktøjer. Altså, og selvom jeg synes, det er en teknologisering nogle gange, ikke, af psykologien, og som jeg jo har et blandet forhold til. Nogle gange synes jeg, det er enormt vigtigt, ikke? Og andre gange, så tænker jeg, det er også sådan en afhumanisering, som jeg egentlig ikke bryder mig om. Jeg sidder i en netværksgruppe af psykologer i fodbold, hvor vi er nu 10 stykker, der mødes online nogle gange om året, også mødes fysisk, sidder for Liverpool og United og FC Barcelona og Bayern München. Og en af de psykologer, vi har, som er sådan lidt ældre end mig, hun plejer altid at sige sådan på hendes spansk-engelsk, ikke? At you have an obligation to humanize, Martin. Ikke? Så hver gang vi glider over i den der lidt psykoteknologiske tilgang, ikke? Du skal bare visualisere, du skal gøre sådan her, sige sådan her til dig selv og sådan noget. Så siger hun, no. Altså, easy. Altså, man er nødt til at trække det over og humanisere, så det er mennesker, man er sammen med. Ikke? Og der er jeg nok også jo relativt kraftigt inspireret af mange af de samtaler, jeg har haft med Mark Nesty, som er tidligere professor på John Moore Universitetet i Liverpool, og som jo har skrevet rigtig gode bøger om eksistentialisme i fodbold. Så jeg står nogle gange der spændt ud, ikke? Mellem noget, som nogle spillere og trænere jo også kan afkræve mig. De skal gøre noget jo. Altså, jeg skal jo handle et værktøj og noget konkret. Og der tror jeg, at det der med at tale om fælles sprog og fase 1, 2, 3, 4 har været en måde at prøve at bygge noget, så vi i hvert fald kan blive lidt klogere på, hvad er det egentlig, vi taler om, og hvor er det udfordringen kan være henne. Altså for den enkelte, men også for kulturen. Yes. Men jeg forstår også det som der er sådan en 4-fase-model, som et redskab, der jo er en firkantet ramme, men den giver plads til, at man under hver fase som teamindivid kan udfylde de rutiner, man har brug for, der fungerer for en. Ja, og at man er forskellige. Altså, folk er forskellige. De har forskellige behov. Så men man skal huske, om det er håndboldherrerne eller det norske landshold i fodbold, på et eller andet tidspunkt, så går de jo ud i tunnelen, så går de ind, så skal de faktisk spille sammen. Så der er noget, de må acceptere af kollektivt. Det foregår sammen, men det er en relativt lille del, der foregår sammen. Det er meget opvarmning og spil. Rigtig meget forberedelse ude i omklædningsrummet er jo individuelt anlagt. Nogle vil gerne høre noget masse musik her, og nogle bestemt type musik. Andre vil bare gerne høre fællesmusikken. Nogle vil gerne stretche. Nogle vil gerne have behandling. Nogle vil gerne drikke en Red Bull. Altså, nogle vil gerne small talk. Andre er i sig. Altså,
Men det afgørende for mig er egentlig ikke, hvad de gør. Det afgørende for mig er, at den måde, de gør det på, er med til at understøtte, at de bliver gode, når de kommer ind i fase 2. Og de på et eller andet tidspunkt hooker op. Der er sådan en tommelfingerregel, cirka 10 minutter før, at vi går til opvarmning på det norske landshold, så begynder spillerne for alvor at kigge på hinanden. Så har der været nogen, der er begyndt at snakke sammen, men 10 minutter før markerer ligesom sådan et, okay, du. Er det noget, I er enige om? Ja, eller er det mere? Ja. Det er i talesat. Det er blevet 10 minutter, altså det vil sige, al den tid, du har, for du kommer på stadion, det er 1,5 time før kick-off, til du går ud og varmer op, der er cirka 50 minutter. De 50 minutter, det er individuel tid. Det kan du gøre, hvad du har lyst til. Nogle er jo allerede i fuld gang med at lade op, for de har brug for en lang og en langsom opkøring, altså indledning til kamp. Andre har brug for en stejl. De gør næsten ikke noget, og 5 minutter før, så står de der. Og så vil de gerne hurtigt hen, og så skal de op, og så er de der. Men det afgørende er egentlig ikke, hvad du fylder ind i din forberedelse. Det afgørende er, om det har en gunstig indvirkning på det, der foregår i fase 2. Det er det, der er reelt. Og så har vi masser af forskning, der siger, at man skal have gode mentale rutiner, og man skal have nogle gode målsætninger, og man skal arbejde med visualisering og sådan noget. Men det er jo meget forskelligt, hvordan det bliver praktiseret. Og specielt, når vi taler om holdsport, ikke? Ja. For et team, der må det vel også antage gøre en forskel, at de har tændt om, for eksempel at de sidste 10 minutter, der ser hinanden i øjnene. Og hvor sådan der måske er nogen, som har deres energi meget udad til det, der måske kan være lidt irriteret over, at Martin, han er sådan en type, der er meget inde i sig selv, og sådan noget, man ikke tænker, er han overhovedet klar. Ja. Der tænker jeg, at de har kommunikeret åbent om de forventningerne til hinanden må hjælpe. Ja, de vender sig jo til hinanden, altså, jeg har jo udfordret, altså på det norske landshold havde vi sådan til at starte med, når det første jeg gjorde var jo, at når I hele tiden fortæller mig, at I kender hinanden så godt, og der er så godt at være her, og jeg har så stor tillid til hinanden, så er jeg nødt til at stille spørgsmålet, hvad skal vi bruge det til? Altså, hvad skal vi bruge det til? Udover det er fedt at være her. Hvad er så? Og der er kun ét svar, sagde jeg så, og det kan I få lov til at tænke over. Og jeg fik ikke noget særligt godt svar, men svaret var jo selvfølgelig, vi skal bruge det til at vinde fodboldkampe. Altså, det er det eneste, vi skal bruge det til. Ja, det er faktisk rigtigt, ikke? Ja. Altså, der er en grund til, at de flyver også til Norge og samler alle de der mennesker. Det koster jo mange penge hver gang, så det er nødt til at have, altså det må være produktivt, at de sætter os sammen. Så tillid og den gode atmosfære og den gode stemning, altså på hvilken måde skal vi kunne profitere af det, når vi spiller fodboldkampe og træner? Det kan vi jo, fordi at så kan vi opbygge et stærkt kendskab til hinanden. Så ved vi også noget omkring, hvor er vores grænser henne. Vi får et bedre billede af, hvordan kan jeg stille krav til dig? Hvordan kan jeg kommunikere til dig, når du gør noget, jeg ikke vil have, du gør på banen? Hvordan kan vi blive dygtigere til at være i konflikter sammen? Som har været sådan en helt klassisk måde at komme til at arbejde på med den gruppe der. Hvor der nok var lidt berøringsangst, ikke? Man er jo team on the fly på et fodboldhold, ikke? Man kommer jo ind der, og så skal man lige få noget til at fungere i 10 dage, og så ud i klubberne igen. Så vi har ikke så lang tid. Vi har kun 8 dage. Så hvor hurtigt kan vi connecte? Og som jeg også nogle gange sagde, hvor lidt skal vi egentlig vide om hinanden for at være gode sammen? Altså, hvorfor er det, at vi hele tiden vender på hovedet og siger, jeg skal vide alt om dig, før vi kan være gode sammen? Det tror jeg ikke. Det tror jeg tager alt for lang tid. Og det er slet ikke sikkert, at jeg skal bruge al den viden, jeg får om dig. Så hvor lidt skal jeg vide om dig, for at vi kan begynde at arbejde sammen? Forfriskende perspektiv, synes jeg. Ja, og også forfriskende, at du tør at sige, at det, der ligesom er det væsentligste, det er, at vi er her på fase 2 for at præstere. Ja. Det er i hvert fald i den kontekst. Den her kontekst, ja. Og det går jeg jo med. Det er jo, man kan sige, det er jo min métier. Det er jo mit specialeområde. Det er det, jeg har gået i 20 år. Så dem, jeg er sammen med, de skal være gode i opgaven. Vi vil også gerne have, de trives. Men trivsel er også, det er noget, vi har indbygget på mange måder. Men ind i opgaven, der skal du faktisk kunne være i stand til også at arbejde med det, som ikke er så nice altid. Der er konflikter. Det gør ondt. Du skal tilsidesætte sine egne behov. Og når det er skarpt i specialoperationsstyrkesammenhæng, så tager du kugler. Altså, sådan sagt lidt råt, men så giver du dit liv. Jeg synes bare også, fordi ja, i den kontekst, men også i mange andre kontekster, der er knapser liv og død og top performance heller. Et konkret eksempel, jeg kom til at tænke på, jeg så på LinkedIn, nogen, der havde skrevet sådan et meget sjovt post, hvad er en god leder? Og så skulle folk skrive kommentarfeltet. Og det var en af sådan nogle ting, næsten kun, omkring trivsel og alt det der. Ja. Men hvor jeg tænkte, men jeg havde lyst til, men jeg kunne ikke få mig til, men faktisk at skrive, men det er jo, at the end of the day, at den leder, du har i den pågældende afdeling, hvor end det
De skal skabe resultater. Ja. Og gør de ikke det, så er det ud. Ja. Den er faktisk ikke længere. Nej. Og så er jeg med på, det bliver nok nemmere at skabe resultater, hvis folk har det godt, og alle de der ting. Ja. Men at the end of the day, så er det vigtigste. Ja. Altså, når vi samler herrelandsholdet, nu skal jeg på samling her fredag og lørdag, jeg er kun med et par dage i den her omgang, ikke? Men når vi samler dem til slutrunder, så er det jo med en ambition om, at vi kan spille håndbold på en utrolig attraktiv måde og vinde. Ja. Altså, og det ved spillerne udmærket godt, og det ved vi også i staben. Og så tager vi så det tryk, det forsøger vi at være i sammen. Og en del af det at være i trykket og presset, er jo, at vi har et stærkt fællesskab. Ja. Altså, hvor vi spiller spil sammen, og har det godt med hinanden, og også lærer hinanden at kende. Men vi lærer jo ikke hinanden at kende sådan helt ind dybt. Altså, der er jo også ting, som som er privat, og som man måske ikke får delt. Måske får man delt lidt med nogen, men jo ikke med alle. Og som man kan sige, men fællesskabet og det at være i god trivsel i 4 uger i en slutrunde, som er ret specielt, er bare vigtigt. Men du skal også kunne tåle at være i det. Du skal også kunne være der alene. Men det er jo også en måde, tænker jeg, at fjerne et pres på. Det her pres for, at nu skal vi lære hinanden og kende helt ind til knoglen. Ja. Ligesom at normalisere og sige, det er okay, det behøver vi ikke nødvendigvis at gøre i den der kontekst. Nej, og det er rigtigt. Og så tænker jeg, at nogle af dem jo, i særdeleshed i specielle operationsstyrkerne, kommer virkelig, virkelig til at kende hinanden godt. Men det, der sker meget i tiden, er jo også, at det er ikke altid, det er så lige dem, du kommer til at arbejde sammen med. Så hvis nu man er sammensat, og for the occasion, altså bare lige, så skal man bare være god til at acceptere præmissen om, at det ikke er sikkert, jeg kender dig til bunds, men jeg ved, du er dygtig, fordi du sidder her, og du ved også, jeg er dygtig, fordi jeg sidder her, og så skal vi finde ud af, hvor er opgaven. Lad os komme i gang. Fordi vi har ikke så meget tid. Så vi kan ikke, nogle gange så synes jeg, jeg får indtryk af, at det nogle gange er helt skævvredent, hvor mange ressourcer man bruger på at lære hinanden at kende. Ikke? Alle mulige detaljer. Store personlighedstests og alle mulige udredninger, alt muligt, hvor jeg tænker, kan vide, om det tjener noget større formål. Ikke? Hvorfor tror du så, det er sådan? For sådan er det jo mange steder. Altså, det er det jo også på mange arbejdspladser, ikke? Altså, der er det det, der... Ja. Men det er jo... Jeg ved ikke, jeg tror, det handler om en eller anden form for tryghed, jo, ikke? Noget med at skabe noget tryghed, og noget sense of belonging, at vi sådan noget tilhørsaspekt, ikke? Altså, hvis vi kender hinanden rigtig godt, så bliver det en tillidsfaktor. Men altså, det er jo det, vi mangler bøger om, ikke? Altså, vi mangler jo nogle bøger, der kan sige noget mere om, hvad tillid er for en størrelse. Hvor kompleks tillid er for en størrelse, ikke? Der er for lidt om det, synes jeg, ikke? Jeg har sagt til nogle af mine kolleger, at det må de gå i gang med at skrive, ikke? Altså, så vi kan få nuanceret, hvad tillid er for en størrelse, ikke? For det bliver sådan enten eller, det bliver sådan en sort-hvid ting, ikke? Der bruger man enormt mange ressourcer på det. Ja. Der er noget, jeg synes, der kunne være interessant at dykke ned i, som måske dels kræver tillid, men måske også med til at udvikle tillid, kan gøre det i hvert fald. Det var du tale omkring, at hvis man havde en god fase 3, den her evalueringsfase, så kunne den bare så med til at gøre fase 2 god. Ja. Eller endnu bedre. Ja. Kunne du prøve ud fra nogle af dine erfaringer noget, hvad der gør en god fase 3, en god post-evaluering? Jo. Altså det jeg synes, der er nogle principper, som er vigtige, tror jeg, til at starte med. Et princip er jo det her med, at man er nødt til at være bevidst om, at have et billede af, sådan, prøv at skabe sig et billede af, hvornår starter min fase 3, og hvornår overgår min fase 3 til min fase 4. Altså, hvad er det, der foregår? Og det er okay, jeg går lidt ind og ud af den. Så hvis nu jeg er fodboldspiller, og jeg kommer hjem fra en kamp, så er min fase 3 jo i gang, der er nogle indtryk, der sætter sig, men jeg går også lige op, når jeg er færdig med kamp. Så skal jeg lige på min mor og far, som har været at se kamp, og de snakker om noget andet, og så kommer min kæreste, og hun har vores lille barn med, så går opmærksomheden på det, og der er sådan nogle brudstykker, det er sådan lidt fragmenteret. Så kommer jeg hjem, der falder ro i huset, jeg sætter mig for at se noget, og når jeg så skal se det der, så begynder jeg at processere noget, så begynder nogen at bearbejde det. Nogle spillere, de skal se kampen igen, nogle vil ikke se kampen igen. Og i den del der ønsker jeg jo, at spilleren skal prøve at se, om han kan øve sig i, finde ud af over noget tid, hvad har jeg faktisk brug for? Fordi det, der er interessant her, det er jo, at på et eller andet tidspunkt, så skal jeg ligesom parkere kampen for nu, og prøve at se, om jeg kan komme over i noget fase 4, der handler om, at jeg skal have noget søvn. For jeg kan ikke ligge der og spekulere hele natten.
Fordi dårlig søvn giver dårlig restitution. Dårlig restitution øger skadesfrekvensen, ikke? Og går ud over trivsel. Altså vi er sådan helt klare kæder, reaktionskæder der. Så jeg vil rigtig gerne have, at de prøver at kigge på, hvad er kvaliteten i min fase 3? Hvor meget evaluerer jeg? Med hvem evaluerer jeg? Og så det vigtigste, synes jeg, det er, hvad for nogle spørgsmål stiller jeg mig selv? Så frem for at gå på konklusionerne, var jeg god eller var jeg dårlig, så må jeg prøve at arbejde lidt med min refleksion, ikke? Eller det, man også kunne kalde selvevaluering. Altså, hvordan gik det for mig inde i kampen? Hvad var jeg involveret i? Hvad var mine fokuspunkter? Hvordan indfrier jeg fokuspunkter i løbet af kampen? Var der nogle særlige steder, hvor jeg tænker, der var jeg virkelig involveret, det fungerede virkelig godt? Er der nogle steder, det ville jeg gerne have gjort anderledes? Havde jeg bare sluppet bolden tidligere? Eller hvorfor kom jeg for sent i den tackling? Er der noget af det, som tilskriver, at det var spilsituationen, der gjorde det? Eller er der et mønster, jeg genkender? Jeg kommer altid for sent i tacklingerne, eller jeg kan ikke finde ud af at aflevere mig højere. Altså, er der noget, som jeg kan skalere over til noget, der er trænerbart? Eller er det tilfældigheder i spillet? Jeg må aktivere de der nuancer. Når jeg så har siddet sådan og kigge på det, så kunne det også være, at jeg skulle kigge lidt på det, der bliver mere sådan, relationsbaseret. Ikke? Altså, hvem arbejder jeg meget sammen med? Hvordan gik det? Hvordan var vores kommunikation? Hvem spiller jeg god undervejs? Hvem spiller mig god undervejs? Og når jeg overvejer de der ting, så kunne det være, at måske så skal jeg skrive lidt ned. Det kan være et lille skema, jeg skriver ned i. Det kan være, at jeg skriver i en lille evalueringsdagbog. Og så kan jeg egentlig forsøge at parkere det på den måde der. Så gør jeg ikke så meget. Nogle gør det, mens de ser kamp også. Så på et eller andet tidspunkt, så kommer der en progression i det der går fra selvevaluering til at forberede sig til at få noget feedback. Fordi på et eller andet tidspunkt, så må jeg jo vende mine overvejelser ud mod mine holdkammerater, eller mod min træner, eller mod en instruktør, eller hvem der nu har set mig. Og så må jeg være modtagelig for, okay, hvad tænker du? Ja, hvad tænker du selv? Jamen, jeg synes faktisk, at det gik meget godt de første 20 minutter, og jeg synes sådan og sådan. Og hvad siger den der assistenttræner eller træner så, jeg sidder sammen med? Jeg er enig, det gik faktisk rigtig godt. Og så siger du, det gik dårligt de næste 20 minutter. Synes jeg faktisk ikke. Jeg har set dig også, og jeg ser jo det her, det her, det her. Okay. Så kan det måske være meget godt at få nuanceret sin overbevisning. Derfor så bliver feedback jo ret centralt. Og efter feedback-delen, der ligger der måske noget, der handler om, er der noget af det, som jeg har hørt, og som jeg har tænkt over det sidste døgns tid, hvor jeg har bearbejdet, processeret den her kamp, er der noget af det, som jeg gerne vil tage med over, som jeg kan begynde at træne lidt, som jeg kan begynde at arbejde med. Og når jeg ligesom har forsøgt at strukturere mig ud af det, så kan der ligge nogle overvejelser, der handler om overgang til fase 4. Hvordan ser der ud, når jeg nu kommer over i fase 4? Hvad er vigtigt for mig? Hvem skal jeg være sammen med? Jeg skal i hvert fald ikke være sammen med ham, og jeg skal ikke ned til onkel Tom, fordi han snakker bare om kampen hele tiden, så jeg holder mig væk fra ham. Og min kæreste har fundet ud af, at hun skal ikke snakke så meget om det og sådan ting. Så det der med, at der faktisk er en eller anden form for progression. Jeg plejer at sige, at der er 5 trin, ikke? Altså, det går fra diffusion, ikke? Som er sådan kold til varm, og som er udelukkende bare at lade alle indtryk være der, uden at konkludere noget, ikke? Og når jeg begynder at blive kølet lidt ned, så kommer der noget selvreflektion, ikke? Eller selvevaluering, ikke? Og så kommer der noget, så gør jeg mig klar til at få noget feedback, ikke? På et eller andet tidspunkt, og så kommer der noget læring, og så kommer der noget overgang til transferfase. Så der er sådan 5 trin, ikke? Så det kunne være, det er jo en mulig måde at tale om progression på i evalueringsfasen. Jeg er nødt til at sige som fodnote her, ikke? At evaluering kan jo, der er jo masser af dygtige evalueringsfolk derude, der har skrevet alt muligt, og noget her kan virke sådan fuldstændig, jamen det er sgu da meget indlysende, og evaluering er slet ikke det, du siger, Martin, det er noget helt andet, det er herovre, det er også helt okay. Men når jeg begyndte at kigge på, hvordan man arbejdede med evaluering fra et sportspsykologisk og præstationspsykologisk perspektiv for 10-12 år siden, da jeg begyndte at arbejde med de her ting for alvor, der var der næsten ikke noget om det. Så jeg kunne finde 20.000 sider om visualisering, og jeg kunne finde 15 sider om postrutiner. Der var næsten ikke noget. Og der har jeg været meget, meget inspireret af de ting, der ligger i det, jeg har haft i forhold til læringspsykologi, og de ting, der ligger i forhold til det arbejde med hele det her situerede læringsbegreb, og de her ting, som jeg har arbejdet en del med i mine tidlige år. Ja. For mig lød det rigtig meget som om, at du hjælper spillere og hold med at blive bevidste om, hvad for en proces de gerne vil igennem, som måske er der nogle generelle ting, men der er også meget individuelt. Ja. Og jeg tænker, den der bevidsthed om,
om det er den her proces, jeg har for at komme igennem den her fase, at der er noget der. Der er i hvert fald noget omkring det der med selvindsigt og bevidstgørelse, som er ret centralt i mit arbejde, og undersøge de der processer. Hvem evaluerer du med? På herrelandsholdet i håndbold havde vi sådan, hvor vi arbejdede sådan specifikt med fase 3 forud for VM i 25. Der gik det rigtig meget på, hvem evaluerer du med? Og hvad for nogle konsekvenser har det? Og nogle gange kunne de jo evaluere med, altså, jeg snakker med ham, og snakker med ham, og alle synes noget, ikke? Om noget. Men hvorfor det? Hvad med at evaluere med dine holdkammerater? Noget mere. Og det har vi helt klart øvet os i. De har øvet sig i at få evalueret, forberede sig mere sammen, og evaluere mere sammen. Ikke med alle, men med nogen. Og det fungerer på en bedre måde nu, end det har gjort tidligere. Hmm. Spændende, nu har vi talt den her fasemodel. Der er noget andet, jeg godt kunne tænke mig at dykke ned i, fordi der bliver jo sagt sindssygt mange spændende ting i dag. Du talte lidt om lederudviklingen også på det norske herrelandshold. Jeg har læst om, at du har været med til, så vidt jeg forstår, du må korrigere mig, hvis det er, og etablere en ledergruppe imellem nogle af spillerne. Ja. Kunne du prøve at udføre lidt, hvad det handler om? Jo, det kan jeg godt. Altså jeg tror, hvis der er én ting, jeg gerne vil huskes for på det norske landshold, så er det arbejde. Altså, man kan jo gøre mange ting, og jeg har gjort både store og små ting i det der, men det vigtigste har været det arbejde. Kommer ud af nogle tidlige overvejelser om det der med at have med sådan en klassisk anfører og viceanfører, og en lille smal ledergruppe, med en anfører, en viceanfører, og så den mest erfarne spiller. Det var sådan meget klassisk. Og det begyndte jeg at udfordre relativt tidligt. Og jeg synes, vi spillede nogle kampe, og jeg så nogle konsekvenser af, at lederlaget var for smalt på det hold. Så kom det også af, og det er også beskrevet i en bog, der er kommet nu her på det norske marked. Det kom for 14 dage siden, og har den meget sigende titel Opstandelsen. Det er ikke mig, der har valgt titlen, men den, som handler om norsk fodbolds genopstandelse. Og der er nogle sider, hvor jeg specifikt er interviewet omkring det. Og det går på det her med, at jeg oplevede jo, at der var, altså ledelseslaget var for smalt blandt spillerne. Der var ikke nok ejerskab. Og spillerne var i tvivl om, hvordan de skulle kommunikere med hinanden. Det vil sige, masser af tillid, som de sagde. Vi har det rigtig godt med hinanden, men de var alligevel i tvivl. Når det kommer, der var tryk på, så blev de i tvivl. Så hvem skal gå forrest? Så foreslog jeg Ståle Solbakken relativt, altså for cirka 2 år siden, efter vi havde kigget EM-kvalifikationen, at vi parallelt med, at vi skulle spille VM-kvalifikation, skulle prøve at se, om vi kunne udvikle en ledergruppe. Og frem for at gå klassisk til værks med 3, så valgte vi at lave en gruppe med 7 spillere. Og det er jo mange, tænker man. Det er næsten en tredjedel af holdet, som sidder i sådan en ledergruppe. Vi valgte at gå efter det der er værd at sige, det er, at mange af de spillere, vi har på det norske landshold, er jo ledende typer og store spillere i deres klubber. De er jo, når de er på det norske landshold, så mange af dem er anfører eller viceanfører og tager enormt meget ansvar. Og der fandt jeg ud af, at nogle af dem, de stoppede jo med det, når de kom på landsholdet, for de var simpelthen i tvivl, om de måtte. Og de var mest af alt var de usikre på hinanden, så vi gjorde egentlig det, at vi samlede de der 7 spillere, og så foreslog jeg Ståle, at han ikke skulle være med. Han skulle egentlig bare være der de første 5 minutter. Det er de eneste 5 minutter, han har deltaget. Og vi har vel mødtes et sted mellem 25 og 30 gange nu, tror jeg. Alt fra 10 minutter til 1,5 time, hvor omdrejningspunktet fra starten af har været at tale om at være en ledende spiller. Hvad betyder det? Så hvad er påvirkningskraft for en størrelse? Og så opstiller vi nogle hypoteser, og spillerne har selv arbejdet med nogle hypoteser også, men en af dem har været, hvis vi beslutter os, så følger alle med. Så det handlede om at skabe følgeskab, ikke? Og så er det jo blevet, så er det jo i talesat, som det man sådan populært taler om, som delt lederskab, eller shared leadership, ikke? Det er jo det er blevet. Og det har været med til, og det har været, spillerne jo taler jo selv om det som noget, der har forløst en måde at kommunikere på og være sammen på, i særdeleshed i træning og i spillet på banen. Så jeg tror ikke på den måde, vi har løftet kulturen til noget nyt. Den er god, og det har den været hele tiden. Men vi har fået noget mere ud af den gode kultur, ved at man kan tale mere direkte, man kan kommunikere mere direkte. Og når de 7 spillere, de ligesom finder ud af,
hvad vej de vil, så følger resten med. Og det der med at være bevidst om sit eget lederskab, og have blik for spillerne, og få et rum, hvor man kan få lov til at tale om de andre spillere, og også i et frit rum, fordi det er kun mig, der sidder der. Og så er Brede Hangeland med, som er sådan players manager og assistenttræner. Han sidder også med. Så det har gjort, at der er et rum, hvor vi kan få lov til at tale om, hvordan... Det er et mere frigjort rum. Et mere frittalende rum. Ja. Og jeg bærer ikke noget ud fra rummet. Og det er der jo andre, der gør. Og det har vi så talt om, ikke? Hvem bærer noget ud fra det? Altså, nu har vi haft 20 minutter, vi har haft den her runde. Er der noget af det her, som andre på holdet skal vide, som vil gøre, at vi kan præstere bedre? Og der kan godt være 1-2 ting. Så kan det være, at Martin Ødegaard tager noget med Ståle, det kan være, at Brede Hangeland tager noget med Ståle, det kan være, at Erling Haaland tager noget med en anden, og så er det fint, ikke? Så går vi med det. Og så er det blevet 1% bedre. Ja. Så det er det arbejde, der har kørt, ja, og som kommer til at køre nu her, når vi skal til USA også. Spændende at tage en noget større lederskabsgruppe. Ja. Her. Virker som om det også handler meget om bare at skabe det her rum til at kunne tale om der ting, der er sket. Ja. Hvilket ansvar hver især tager, relationer. Ja, og utrolig meget på, hvad for en udfordring venter os lige nu. Hvad tænker I som spillere, ikke? Der sidder jo spillere, der kommer fra store kampe. Ikke? Altså, de spiller i meget store klubber. De er vant til at stå i det tryk der. Hvad tror jeg bliver vigtigt? Hvilket lederskab kræver det? Er der noget, vi skal være særlig opmærksom på? Både påvirke ud i spillergruppe, men også påvirke ud i stab. Nogle gange kan det jo være staben, der er mere stresset, end det er spillerne. Nu skal vi møde dem her. Nu bliver det rigtig spændende. Ikke? Nu bliver det rigtig stort. Og så er det pludselig, kan der være nogen fra staben, der pludselig gør det, de skal. Og jeg kan tænke, jamen du er jo bare fysioterapeut, du skal jo bare, men det er jo ikke bare fysioterapeut. Du er fysioterapeut med et ansvar og en pligt, og det kan også godt nogle gange blive et pres, ikke? Ja, så det smitter. Ja, og så det kan godt smitte lidt, og så har det bare været enormt vigtigt for os at synliggøre nu, når vi skal til VM, at vi jo, det har vi sagt, og det er også sagt offentligt, altså vi er mere opmærksomme på staben, end vi er på spillerne. Altså vi er mere opmærksomme på at få staben til at præstere i 4-7 uger, end spillerne. Spillerne skal nok gå. Det er virkelig lige så, altså selvfølgelig får de også masser af opmærksomhed, men vi er meget opmærksomme på, at vi har en stab, der skal køre i 4-7 uger, for at drive hele det, der skal til, for at spillerne kan. Spillerne er gode til at være sådan et sted. De er gode til at rejse. De er gode til at være sig selv. Tænk på sådan en stab på det norske landshold, der er vi jo 35 mænd plus 40, hvor alle har spillet fodbold, undtagen mig. Det er et inklusionskriterie, at du har haft fodboldstøvler på, ikke? Og det har jeg haft meget, meget, meget få gange i mit liv. Ikke? Meget fedt, du er der alligevel så. Ja, og der er jeg jo dybt privilegeret. Ja. Jeg har simpelthen, fordi nu har jeg faktisk slet ikke begreb om klokken den er, men jeg har simpelthen noget, jeg bliver nødt til at spørge dig om, fordi du er, hvorfor er du så interesseret i præstation? Og grunden til at jeg spørger, det er fordi, der var en gang, det var et stykke tid siden, da min kone og jeg, vi havde sådan et nærmest morgenritual med at se lidt Godmorgen Danmark. Ja. Så var der nogle gange en fyr inde. Ja. Han snakkede om insekter. Kan jeg huske, hvad han hedder? Ja. Jeg anser mig overhovedet ikke for insekter. Nej. Men han er så... Har du set ham? Jeg har set ham. Han er så passioneret omkring insekter. Ja. Og det er virkelig sådan... Men jeg har jo sad mig selv og tænkt... Nogle gange kigget og tænkt... Nu hører jeg bare mega godt efter om Mariehønen, for eksempel. Ikke? Og derefter stiller mig selv... Du ved, så vågnede jeg op på trancen. Hvorfor vil jeg gøre det? Ja. Fordi han var så ekstremt. Ja. Han er så passioneret. Ja. Den passion har du også. Altså, du har den der sådan, hvor det næsten dirrer i dig, man kan mærke det. Ja. Hvorfor er du det? Hvor kommer det fra? Altså, bare nysgerrig. Ja, det er et godt spørgsmål. Det er virkelig et godt spørgsmål. Det ved jeg nok ikke helt. Det tror jeg ikke, jeg kan svare på. Men jeg ved, at jeg tidligt, altså sådan, mens jeg læste på universitetet, og i de første år der skete nok noget helt tilbage fra, jeg gik på idrætshøjskole og ind i mit studie, som gjorde, at jeg blev fascineret af mennesker, der kunne noget. Altså, som er dygtige. Altså, og det er bare trukket med mig. Altså, jeg får stadigvæk de der, hvis jeg ser et rigtigt, altså hvis jeg vil et virkelig godt teaterstykke, ikke? Så kan jeg blive sådan helt, altså jeg bliver så benovet af skuespillerne. Jeg så en fantastisk musical i København for et par måneder siden med en gammel kammerat, der hedder Dear Evan Hansen, som er en amerikansk musical,
Bare kom til Aarhus og se den kører på Aarhus Teater. Og når jeg ser de der skuespillere, jeg kaster mig ned i næsegrusbeundring. Jeg synes simpelthen, hold kæft, hvor er de dygtige. Altså. Og de med, de kan det. Altså, de mestrer det. Ikke? Og den beundring har jeg for de mennesker, jeg kommer til at arbejde med. Altså, der er en del af mig, der beundrer. Jeg beundrer, at de er så dygtige. Jeg beundrer, at de kan det, at de har øvet sig, at de er træner, de forfiner de der ting. Og det kan både være en Erling Haaland selvfølgelig, og en Mathias Gidsel, ja, men det er jo også en dygtig specialsoldat, eller en dygtig aktionsmand ved politiet, som kan komme ind i det der lokale på ingen tid, altså, som bare kan ting med den måde, de bevæger sig på. Det er jo métier, altså det er håndværk, som er fintunet, specialiseret, gentagelse på gentagelse. Det der, det er jeg dybt fascineret af. Jeg er fascineret af, at de kan det, og jeg er fascineret af psykologien i det. Så man kan være med til at få lov til at være beskuer af de der momenter. Jeg har sådan mange flash fra ting, jeg har været med til, hvor vi også har vundet noget, hvor jeg bare sidder. Altså det er bare som honning, ikke? Altså jeg lapper det bare i mig som en kolibri, der napper nektar, ikke? Altså det er bare nu det sker, ikke? Altså så er der sådan nogle helt små momenter, ikke? Hvor man ved, nu sker det, nu kommer det faktisk, ikke? Altså sidste 2 minutter af EM-finalen, ikke? VM-finalen sidste år, hvor jeg var med til første gang, ikke? Den der kamp, vi spiller mod Estland med Norge, ikke? Hvor der er en pause, som bare er sådan helt... Det var bare lige der, man skulle være, ikke? Altså, der var det bare, ikke? Altså, så alt er sådan komprimeret ned til de der minutter, hvor det ligesom sker. Og det der, det er jo fascineret af. Ja. Men det er som om, du er fascineret af at være et lille tandhjul, stor maskineri, og ikke, der er ikke særlig meget ego eller lyst til, at det spotlighter på dig. Nej, det er jeg ikke så god til. Jeg skulle vende mig til eksponeringen med herrelandsholdet i håndbold. Den er noget større, end jeg havde regnet med. Men det følger med, og det gør jeg, og så går jeg lidt til siden, og så lader jeg andre tage. Og det er jo ikke mig, der spiller. Altså, jeg er jo, men selvfølgelig så det lille tandhjul er en god metafor, ikke? Jeg ser mig nok også nogle gange, jeg kan godt være flere små tandhjul på én gang, men jeg bliver ikke et stort tandhjul, og jeg kommer aldrig til at stå ind i midten. Jeg kommer aldrig til at være omdrejningspunkt i nogle af de miljøer, jeg er i. Jeg vil hele tiden være en, der støtter op på siden, samler op, eller kan være stabil ind i de der miljøer. Jeg bliver ikke lige så følelsesmæssigt involveret, som andre gør. Jeg bliver glad, når jeg er med til at vinde noget. Jeg bliver glad, når tingene går godt, men jeg bliver ikke lige så emotionelt involveret i det. Jeg slipper aldrig helt. For det er jo også, det er også noget af det, der kommer med den pris, det har at lave det, jeg laver. Ikke? At der skal være en... Du ved jo ikke, du vinder EM-finalen, før du vinder den. Så det er jo forberedt mig på 2 scenarier. Indtil der er 1 minut igen. Det var det jo for eksempel nu her. Ikke? Vi ved jo ikke, om vi vinder den. Og så kan vi godt se, at nu ser det ud til, at vi vinder. Og så forløser det sig. Men indtil 5 minutter før tid ved du ikke, du vinder. Og derfor så forbereder jeg mig på begge scenarier. Hvordan bliver det, hvad er mit arbejde, hvis vi vinder? Hvad bliver mit arbejde, hvis vi taber? Også semifinalen og de der. Ja. Det friende, synes jeg, er i en verden, hvor mange gerne vil have spotlight på den selv. Ja. Og jeg synes, det var ret spændende at høre om, hvordan du er med til at hjælpe de her teams med at performe. Vi lager lidt mod enden. Jeg har et enkelt spørgsmål tilbage, som er advandet til 8. Måske kan du svare på det, måske kan du ikke svare på det. Men jeg er nysgerrig på, om der er noget, du særligt er optaget af for tiden. Et eller andet, du i din verden synes er særlig interessant, noget du er ude efter svar der på, eller et eller andet, som fylder for dig. Ja. Altså, jeg er nok sådan en, der er meget inde i de der opgaver. Og så er der noget, det kører ligesom, altså VM kommer ligesom, der er jo et kæmpe apparat i gang, og det bliver ligesom en del af det der. Så det er sådan, det kan lyde underligt, når jeg siger det, men der er sådan, det er en arbejdsopgave, som jeg skal ind og løse, og det ved jeg, det skal nok komme til at gå, som det nu går, uanset hvordan vi vinder eller taber fodboldkampe undervejs. Jeg er nok særlig optaget af mange af de ting, der sker sådan, i det, der ikke handler om sport, altså som handler om det andet store område, hvor jeg er, ikke? Altså, jeg er optaget af mange af de der ting, der udvikler sig lige nu, i forhold til, hvordan man kan skabe bedre forudsætninger for, at mange af de miljøer, vi har, kan være dygtigere til at samarbejde på tværs. Vi er i en tid, hvor der sker, ja, hvor der er brug for, at vi alle sammen bidrager og
stopper op og tænker lidt over, hvordan gør jeg selv, hvis der sker noget. Og dem, vi har øverst på toppen, som er dem, der løber ud først og skal hjælpe nogen, eller redde nogen, eller gøre noget. De der forudsætninger, de har for at komme til at arbejde endnu bedre sammen og kvalificere det. Der er nok en lille smule pligt. Jeg føler, at jeg er en lille smule pligtkaldet til at være en del af det, der er et enormt behov for at kunne noget af det, som jeg kan. Så det er jeg nok optaget af, ja. Og prøve at se mig selv ind i de der miljøer, uden at skubbe for meget, uden at jeg har alle svarene. Der er masser af dygtige folk, der arbejder i miljøerne allerede. Der er masser af dygtige psykologer også, der arbejder i miljøerne allerede. Og det er så godt. Men jeg har nok noget niche der, fordi jeg har igennem mange år har kunne komme i de miljøer, som gør, at det har nok min særlige bevågenhed. Og så skal vi simpelthen blive verdensmester med Norge. Så vil jeg være den eneste person på kloden, der både er verdensmester i håndbold og verdensmester i fodbold. Og det kan folk jo godt give. Der er mange, der siger, at det bliver jo ikke Martin. Men det ved du da ikke noget om. Jeg ved ikke, om vi bliver verdensmester i fodbold. Det kan nok godt være, vi gør. Ja. Det bliver spændende at følge af. Er din fase 1 startet i forhold til VM? Ja, fase 1, den kører på fuld gardiner. Den har kørt siden Italien. Siden vi slog Italien på San Siro i november. Så det er en lang fase 1 der. Ikke? Og så er der jo noget andet, hvor jeg går ind og ud. Så jeg har jo mange fase 1, 2, 3, 4 kørende i mange forskellige versioner. Og så sørger jeg også for at have mit eget lille fasehjul kørende. Ikke? Så jeg bruger ikke alt for lang tid på at forberede mig. Vel? Jeg prøver at dæmpe mit behov for at forberede mig, og dæmpe mit behov for at lave store evalueringer, der er for hårde. Ikke? Jeg prøver på at slippe det lidt, ikke? Og egentlig bare være til stede i fase 2, og så mere fase 4. Jeg er jo 55. Ikke? Og jeg er blevet morfar og sådan noget. Så jeg skal ligesom have lov til at være mere i fase 4. Give mig selv, jeg slipper mere, og tager det mere, som det kommer, end jeg gjorde, da jeg var yngre. Og det er rart, synes jeg. Ja. Hvornår er din fase 2 egentlig, som du selv til dig? Jeg tænker, at VM bliver for mig en stor fase 2. En stor fase 2? Ja, og det gør det. Og så er der rigtig meget det der, man navigerer i at få en stab og en spillertrup til at navigere efter fase 1, 2, 3, 4, som vi jo har lært dem, og som alle kender til. Okay. Det vil sige, at det er legitimeret i kulturen. Ja. Så der får jeg noget, men jeg får en lang fase 2. Ja, det må du. Vi er nogen, der får rigtig meget at se til, og det ved jeg godt. Og vi har også gode forudsætninger for at være gode til at løse opgaven. Ja. Og hvem skulle ellers gøre det? Ja. Nej, men det... Jeg er jo skabt til det. Ja, det kan jeg godt mærke. Det er virkelig, virkelig fedt. Ja. Martin, det har været en sand fornøjelse at tale med dig. Tak. Og god vind jo. Tak. Til VM. Tak. Held og lykke, og tusind tak for en utrolig spændende snak. Tak.